På basis af resultatskemaet her foretager vi så en mundtlig prøve på ca. 15 minutter for at validere resultatet i tale og samtale. I praksis ser det sådan ud, at eksaminator her for eksempel i engelsk får resultatskemaet, og på basis af resultatet i tale og samtale, som her ligger på B2, foretager en kort prøve, hvor eksaminator direkte afprøver de kompetencer, i det her tilfælde jeg påstår at have i tale og samtale. I praksis får eksaminatoren det her skema og skriver resultatet i tale og samtale ind her, skriver under og giver det videre til en vejleder, der så udsteder en dokumentation for sproglig realkompetence, som vi her kalder studieskolens prøvebevis. Det ligner meget resultatskema. Vi har selvfølgelig de formelle ting omkring dato, navn, CPR-nummer og selvfølgelig det sprog, jeg er blevet testet i. Og ellers ligner det meget. Det vi har tilføjet her er, at vi selvfølgelig har skrevet ikke testet i skrive under test, men så sat ordforråd og grammatik ind i samme farve for ligesom at vise, de her to hører sammen. Så det der så er blevet tilføjet, det er testresultatet i mundtlig produktion og mundtlig interaktion, og som her er på B2 og B1. Underskrevet og stemplet bliver det så til vores bud på, hvordan man kan lave en ganske valid dokumentation af sproglige realkompetencer. Man kan se her, resultatskema, som vi ser her, den er så basis for en mundtlig prøve på 15 minutter. Og på basis af resultatet af resultatskema og denne mundtlige prøve, bliver der så udfærdet en dokumentation for sproglige realkompetencer. I praksis ser det hos os sådan ud, at eksaminatoren, for eksempel her i engelsk, får resultatskemaet med de her resultater. Og opgaven går selvfølgelig ud på at validere resultatet i tale og samtale i en mundtlig prøve på ca. 15-20 minutter. På basis af prøven bliver der så udstedt en dokumentation for sproglige realkompetencer ved at eksaminatoren sætter resultatet ind her, skriver under og giver resultatet videre til vejlederen, som på basis af dette udsteder studieskolens prøvebevis, altså studieskolens dokumentation for sproglige realkompetencer. Og som man kan se her, så ligner det selvfølgelig rigtig meget resultatskemaet. Eneste forskel er, at vi selvfølgelig skriver ikke testet i skrive, men samtidig, derfor er det den samme farve, sætter resultatet i ordforråd og grammatik ind, og at der er et resultat her under test i mundtlig produktion og mundtlig interaktion. Det har vist sig i den prøveperiode på 2 år, som vi har arbejdet med det her system, at resultatet i selvevaluering og test i mundtlig produktion og mundtlig interaktion er ens i ca. 80% af tilfældene. Nogle gange er der små afvigelser, meget, meget sjældent store afvigelser, som man kan se her i mit lille selvforsøg, så er lidt sværere i mundtlig interaktion, end jeg selv har troet.